Hej YouTube. Mine sidste videoer har været sådan der lidt. Man kan næsten ikke høre mig snakke, så jeg har fået et headset. Og jeg sletter min Tony Hawk video, fordi jeg skal gøre den bedre med headset. Okay? Så her har vi min Tony Hawk Rail Ramp. Tony Hawk. Man får det skateboard med. Min kamera er blevet lidt dårlig, det ved jeg godt. Tricks. Okay. Nå, men YouTube, jeg laver snart en medium, hvor jeg laver tricks med mit teknik. Okay. Hej. Ses en anden gang. Farvel.